I det her interview, der skal jeg tale med Mille, som er multimediedesigner-elev, og som har været i praktik her på Køge TV. Vi skal tale om hendes uddannelse, og vi skal tale om praktikperioden her på Køge TV og podcast. Men inden at I skal høre om Mille og hendes uddannelse, for øvrigt bliver et lidt anderledes interview, fordi Mille har faktisk også fået lov til at stille spørgsmål til mig, så skal I lige have lov til at hilse på vores sponsorer. Denne podcast og videopodcast bringes i samarbejde med vores sponsorer. Køges Kaffebar i Vestergade. Skovsen i Den Hvide By i Køge. Nybolig i Køge. Mille, tak fordi at du først og fremmest vil være i praktik her på Køge TV Podcast, men også fordi du vil være med i det her interview. Det er mig, der takker. Yes. Mille, kan du ikke starte med at fortælle, hvad er en multimediedesigner egentlig? Jamen, det er en meget bred uddannelse inden for det her, som jeg føler lidt mange synes, det er nyt, den her verden, i forhold til SoMe og hvordan man skal markedsføre sig der, og hjemmesider og alle de her ting. Jeg føler lidt ofte, at man godt kan dele det op i to kategorier. Så vi bliver uddannet i sådan hjemmesider, det vil sige kodning og opbygning af det i CMS-systemer og alle sådan nogle ting. Og så bliver vi også oplært lidt i det her med design. Det kan både være design af logoer, det kan være design af forskellige billeder, eller design af hjemmesiderne. Og så er der lidt det her sådan tredje ben af det. Det er ikke så bredt på uddannelsen, men det er lidt også, hvad man vælger at hive ud af det, som er SoMe og markedsføring. Okay, så I bygger både hjemmesider, I laver sociale medier og markedsføring, og I laver billeder og det hele? Ja. Så det der er navnet multimedie, det er sådan, I kan det hele? Ja. Men kan man så det hele, når man har taget sådan en uddannelse? Det kan man jo på et eller andet niveau. Mm. Altså, selvfølgelig er man ikke nødvendigvis ekspert, men det er lidt ligesom at have fået sit kørekort, og nu skal man ud og lære at køre. Så der er det også altså, vigtigt, at man ligesom kan komme ud i verden, enten på den ene eller den anden måde, det kommer også an på, hvad man vil, men også ligesom kan få skubbet det her i gang og bruge det, så man også kan lære at køre. Ja, jeg tænker også, det må være svært at lære noget på en uddannelse omkring noget, der i virkeligheden går så stærkt, altså hele den her medieindustri, om det er sociale medier, websites og sådan noget, hele udviklingen der går så stærkt, så det, man lærer i uddannelsen, har sikkert ændret sig, når man kommer ud i erhvervslivet. Ja, helt sikkert. Nu kan man også se, at det er en 2-årig uddannelse, og bare imens jeg har gået der, der er det jo gået rigtig stærkt med AI, for eksempel. Mm. Hvor at det også flere gange har været op at vende i forhold til, at vi kan ikke følge med, og må man bruge det til eksamenerne, må man ikke, og må man bruge det i sin opgave, og alle de her ting. Ja. Så bare, altså ja, det går virkelig stærkt, og det kan være svært at følge med, også selvom man er på uddannelse og skal lære det hele. Ja. Og nu har du brugt 4 uger her på Køge TV podcast, som måske ikke ligefrem er et koncept, man lærer om på jeres uddannelse. Men hvad synes du om det koncept, det her lokale medie, som Køge TV podcast er? Jeg synes, det er et rigtig spændende koncept, og jeg synes, det er meget relevant at prøve at tage ting op lidt anderledes. Måske det ikke er så meget nyheder på samme måde, som man ser, men det er stadig relevante ting at ligesom få ført ud i livet. Og det kan også hjælpe de lokale, tænker jeg, med at forstå byen og hvad der sker i byen og alle sådan nogle ting, blive klogere på det. Både hvis man sidder og ved noget om de ting, der bliver lagt op, men også hvis man overhovedet ikke ved om det. Så jeg synes, det er et meget spændende koncept. Super. Vi har jo lige her optaget, nu står vi jo i Køge MC og Bådcenter, og der har vi lige lavet et interview, eller du har lige lavet et interview med Loke, som faktisk er et interview, du har sat op, og du har kontaktet ham, og du har kontaktet stedet her. Hvordan var det for dig at få lov at arbejde med et interview, og så for øvrigt få lov at stå her og interviewe Loke? Hvordan var det? Det var igen rigtig spændende, men det var også sindssygt grænseoverskridende. Som vi lige har snakket om, at det er meget sådan eksamensagtigt lige pludselig, fordi man har forberedt sig, og man føler egentlig, at man har forberedt sig godt. Og så alligevel så står jeg her og får nærmest jappet det hele igennem, føles det samme, og bliver sådan, nå okay, hvad så? Altså, men det var også fedt, fordi det jo er udfordrende. Og det var fedt at prøve, fordi jeg har set dig gøre det så mange gange, og det ser nemt ud, og det er alle sådan nogle ting der. Så det var fedt at prøve, og det var også rigtig fedt at prøve alt det,
bag, altså planlægning, både med sted og med loge og sådan nogle ting, fordi det er ikke altid bare lige. Nej. Og det skal man også have med i kalenderen, når man prøver at planlægge sådan nogle ting. Ja. Altså, vi havde jo faktisk, det skal ikke være nogen hemmelighed, at du havde jo faktisk spurgt flere omkring interview, men så skal det jo lige koordineres med, at de skal jo også have tid, så man skal jo altid lige hele tiden have gang i en plan B eller C og så videre. Så, så det fik du også lov til at arbejde lidt med. Ja, det kan man roligt sige. Hvordan synes du, at det gik i forhold til, at det, altså, nu har jeg været her i 4 uger, og det er min første sådan interview, og på den her måde og sådan nogle ting. Altså, havde du forventet noget, eller... Altså, man har jo altid forventninger, men for det første, så synes jeg, at det var super fedt, at du bare gik til den og tog opgaven. De fleste ville måske have panikket lidt mere, end du gjorde. Jeg ved godt, du var nervøs, men altså, og det er jo det fede ved dig, du tager bare imod udfordringen, og så gør du det. Du får lavet aftalerne, du får booket stedet, du får talt med den, du skal interviewe, og du får også personen til at sende yderligere materiale, som skal bruges osv. Og da du så stod her, jamen så er det ligesom eksamen, så skal man levere, og det er noget, man skal øve sig i. Det skal virke meget naturligt, og det, når man har gjort det 1000 gange, så begynder det at blive nemmere. Man kunne godt høre på dig, at du var lidt nervøs, men det var på ingen måde dårligt. Det synes jeg slet ikke. Fedt. Ja. Så apropos det, altså, hvad har du egentlig lært i de her 4 uger, som du kan tage med dig og bruge i eksamen, men også som du kan bruge efterfølgende, når du skal ud i arbejdslivet, ude i erhvervslivet? Jeg har lært rigtig meget om den virkelige verden, hvis man kan sige det sådan, fordi at nu er jeg ikke så meget til skole selv heller, så jeg er jo sådan lidt, når man tænker på skole. Men i forhold til, når man sidder der, og man læser de her teorier og alle sådan nogle ting, så kan det være svært at vide, okay, men er det reelt set sådan, det fungerer ud i den virkelige verden? Og det er det ikke nødvendigvis, og med andre ting, så er det. Så har jeg lært, at man kan aldrig få for meget netværk, og det er virkelig, det kan være virkelig vigtigt at have et rigtig godt netværk. Ja. På alle mulige måder. Det behøver ikke nødvendigvis at være et fagligt netværk, men bare det, at man kender nogle folk, som måske så kender nogen eller et eller andet. Og det vil jeg helt sikkert tage med mig og blive bedre til, fordi det er noget, jeg i hvert fald førhen har været meget sådan, nej, det behøver jeg ikke. Jeg kan godt selv finde ud af det, hvis det er. Ja. Ja, og så din uddannelsesinstitution, Sealand, de vil jo også gerne sikre, at der var en kontorplads til dig inde på mit kontor og sådan nogle ting. Men nu er der jo mange virksomheder, der slet ikke har et kontor. Mm. Så vi benyttede os jo af Comble, som jo har work, sådan noget workplace, hvor man kan sidde og arbejde, hvis man er freelancer eller bare alene, soloselvstændig. Så der brugte vi jo meget tid, men ellers så er vi jo ude og optage hos folk. Mm. Og så sidder jeg jo for det meste derhjemme og redigerer. Men så en tak til Comble for lån af deres lokaler. Ja, det er også noget af det, jeg har lært, at man kan sidde på Comwell og andre steder, også for den sags skyld, ikke? Og arbejde, og det faktisk heller ikke er så slemt. Altså, man må godt komme lidt ud og sidde sådan nogle steder. Præcis. Ja. Ja, jeg har faktisk en af vores sponsorer, Køs Kaffebar, der sidder jeg faktisk også tit og arbejder. Problemet er, at de er blevet meget populære, så tit så føler jeg, at jeg sidder i vejen, så der må jeg lige pakke sammen, og så smutte igen, så gæsterne kan få lov at sidde der. Ja. Men ja, der er mange steder, man kan sidde og arbejde. Ja. Så lige i forhold til, hvad du spurgte mig om, så vil jeg også høre i forhold til, om du havde nogle mål for, sådan, hvad du specifikt gerne ville have, at jeg skulle kunne tage med fra de 4 uger her. Altså, mit mål var først og fremmest at blive klog på, hvad det var, at du havde behov for i forhold til din eksamen, og hvad det var, du gerne ville. Fordi ellers så kunne vi bare skyde med spredhavl, og du... Så for mig var det egentlig mere vigtigt at høre, hvad det, der interesserer dig, sådan så jeg ikke skal fortælle om alle mulige ting i dybden. Vi har da fået talt lidt om alt, lige fra hjemmesider og sociale medier, hvordan man sætter kampagner op og sådan nogle ting. Vi har også fået været ude af netværke, og du har set, hvordan redigeringsprogrammet virker, og du har også selv prøvet kræfter med redigeringsprogrammet. Så vi har været alt muligt igennem, men desværre så, du ville rigtig gerne arbejde mere med sociale medier og sådan nogle ting. Det fik vi talt om. Der var desværre ikke nogen mulighed for, at du lige kunne få sat en kampagne op eller et eller andet. Men jeg havde sådan set ikke de store forventninger. Jeg synes bare, det er spændende, at jeg kan være med til at bidrage til praktikanter, som jo skal lære noget og videre fra en uddannelse. Så apropos det, så håber jeg, at du har lært noget og tager det med dig. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, altså, hvad kunne du egentlig godt tænke dig at arbejde med, når du er færdig med det her?
Nu har du lært noget på uddannelsen, og du har lært lidt om det, jeg arbejder med. Men hvad kunne du godt tænke dig at arbejde med nu her? Jeg forestiller mig, fordi jeg stadig er sådan lidt all around. Jeg er måske ikke helt vildt hjemmesideagtig, men alligevel synes jeg stadig, det er spændende. Jeg er rigtig meget over i SoMe, markedsføring, design, alle de her ting, som ligger på den lidt mere, hvad nogen måske vil kalde, blide side. Så jeg kunne godt forestille mig altså en eller anden form for et bureau af en eller anden art, hvor jeg kan komme ud og prøve kræfter med nogle forskellige ting. Også sådan noget som videoproduktion og alt sådan noget. Det har jeg jo fået øjnene lidt mere op for nu. Havde det også i forvejen, men ikke på det niveau som det her for eksempel. Mm. Så jeg forestiller mig helt sikkert altså noget virksomhed, som mangler lidt af det hele i den gruppe, jeg står og interesserer mig for. Ja, okay. Spændende. Hvis nu der sidder nogle erhvervsfolk og kigger med, og som tænker, det der med at have en praktikant og sådan nogle ting, altså hvad vil din anbefaling være i forhold til dem her, altså erhvervsfolkene, med at tage praktikanter og måske også det her med, at man heller ikke bare skal tage en praktikant ind, bare for at have en praktikant, men hvor vigtigt er det, at erhvervslivet tager praktikanter ind i den periode, de nu har, hvor at studerende skal i praktik? Det er sindssygt vigtigt, også for at sende et signal om, at virkeligheden venter faktisk. Mm. Du skal ikke være i tvivl om, at altså, når du er færdig her, jamen, så sidder vi og venter på, at du kommer herud og arbejder eller et eller andet. Så det er virkelig vigtigt. Og jeg vil sige, hvis jeg skal komme med et råd, så er det at tage det seriøst. Mm. Hvis du har tænkt dig, at du gerne vil have en praktikant og synes, at det kunne være spændende, så er du også nødt til at gøre det 100%. Ja. Og så vil jeg også sige, altså, gør det med åbne arme, sådan, så du også selv får mest ud af det. Og ser, når okay, som du også har sagt meget, det her med, hvad har de unge, og hvad har de lært, og er der noget, man lige burde opdatere sig på, eller et eller andet. Ja. Se det som en udfordring, og se det som noget, du også kan blive klogere på som virksomhed. Ja, helt enig. Og så igen understrege, at lave en plan inden, sådan, så det ikke kommer bag på folk, at man har fået en praktikant, og praktikanten skal føre det også noget at lave. Og så charme ved, at vi laver det her i en butik, det er jo, at der er nogen, der går forbi en gang med dem, og det må man bare lære at ignorere. Hvis nu der sidder nogen derude og kigger med og tænker, hende kunne vi måske godt bruge i vores virksomhed, eller hvis man kender nogen, der kunne bruge en multimediedesigner som dig, hvordan kan man så få kontakt til dig? Jamen, det kan man så på min mail. Nu ved jeg ikke, om du skriver den noget sted, eller om jeg også skal sige den. I hvert fald så er det millekarlsson2000@gmail.com. Yes. Og ellers så er det på telefonnummer. Og det tænker jeg nok også er nemmest sted at skrive også. Præcis. Ja. Og så er du klar til at springe til. Hvornår er du færdig med din uddannelse? Det er til juni, lige start juni. Juni. Har vi den afsluttende eksamen. Okay. Så er jeg klar til at komme ud i det voksne liv. Yes, sådan. Men hvis nu man skal bruge en studentermedhjælper, kan du så godt være med der også til at starte med? Ja. Super. Mille, tusind tak, fordi at du vil være i praktik her og få vores lille snak. Og så vil jeg bare ønske dig al held og lykke. Jeg kan kun sige, at jeg har de varmeste anbefalinger herfra til dig. Tak.